Endelig morgen. Godmorgen, Blip. Godmorgen, Blob. Har du set Bløb? Nej, det ved jeg sørme ikke, hvor han er. Nå, men der kommer han jo. Hej, Bløb. Hør venner, jeg har altså set en vildt mærkelig fisk. Der kommer den jo. Hej, vil I lege med mig? Nej, vi leger ikke med spaghetti. Nå, men så spiller jeg bare bold med mig selv, dumme fisk. Det ser sejt ud. Ej, hvor fedt. Han er da skide god til det med den bold. Vil I ikke også være med? Jo, god idé. Hovedsted. Vi hedder Blip. Blop. Og Bløb, hvad hedder du? Jeg hedder Åge.